vi op nu. Den skal læse det hurtigt ind med Christian Eriksen. Det er ikke rart billeder, det her. Også helt stille. Krydser fingre nu for Christian Eriksen, for favoritterne. Jeg ved lige, der gennem et år, hvor der har været så stille på fodboldstadion, og alligevel så troede man ikke, der kunne blive mere stille, men det er der nu i parken. Yeah.